Pergolux er altid et skridt foran, når det kommer til innovation. Pergolux er allerede verdens mest populære pergolamærke, men det nøjes vi ikke med. Produkterne i Series 2 stadfæster endnu en gang Pergolux' position som markedsleder inden for styrke, robusthed og elegant design. Med udgangspunkt i de styrker, som Pergolux allerede er kendt for, har vi videreudviklet vores mest avancerede pergola til dit udområde. Pergolux Series 2. Med de forstærkede aluminiumsprofiler yder alle Pergolux-modeller nu op til 40% mere stabilitet. Det betyder, at vores produkter kan tåle til endnu højere sne- og vindbelastninger. Vores egenudviklede Rainlux dræningssystem sikrer, at du kan sidde under et vandtæt tag året rundt. Med vores unikke snapfit-system, som har elegante spor i profilerne, kan du nu på få minutter montere tilbehør som screens og varmelamper. Selvom det visuelle ikke er det eneste, der tæller, er vi glade for, at vi med Series 2 ikke behøver at gå på kompromis mellem æstetik og kvalitet. I tråd med Pergolux' skandinaviske stil forbliver denne opgradering tro mod vores principper med sit unikke lameltag og elegante æstetik. Når du investerer i et Pergolux Series 2 bygselsæt, får du mere end bare en pergola. Du forvandler dit udområde med stil og skaber et helt nyt funktionsområde. Dette giver din udendørsplads den opmærksomhed, som den fortjener. Er du stadig i tvivl, kan du dog trygt stole på erfaringerne over de 25.000 tilfredse kunder fra over hele verden. Besøg os nu på pergolux.dk og lad dine drømme blive til virkelighed. Pergolux, vi gør drømme mulige.